Hallo, det er Kom K der, og velkommen til Airport CEO, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Den skal forhåbentlig til at blive rigtig, rigtig god. Jeg har glædet mig til at spille i lang tid, så der er mange af jer, der spørger mig, Kom K, kan I ikke tage Sim Airport op igen? Et spil, som vi spillede på kanalen for, hvad ved ikke, år siden eller sådan noget. Og det kunne vi godt, men hvorfor ikke tjekke Airport CEO ud, som er noget af det samme, og mange siger, at det faktisk er bedre. Vi skal hedde noget. Jeg tror ikke, det er så vigtigt, det er det. Jeg skal have flot, mørkt hår, øjne. Ah, han ser farlig ud. Farlig ud. Det der, det er fint. Det der, hvordan skæv er den der? Suit. Det der, det er direktøren. Det er det her, okay, han skal hedde, Flyver. Flyver Hans. Han hedder Flyver Hans, det er ikke med stort L. Sådan, heller ikke fæ. Flyver Hans er en ting. Vi gør det. Okay, confirm airport location. Så skal vi vælge et sted til vores lufthavn. Kan vi vælge København? Jeg vil have København. Hvorfor ikke København? Ja, lad os da gøre det, mand. Okay. Den skal hedde Brønshøj International Lufthavn. Og det er bil. Sådan. Vi har gjort det, så er vi i gang med at lufthavn. Og vores logo skal være... ja, stranden, der var vi mange af i Brønshøj. Airport management mode easy. It's easy running an airport. Vi kan vælge moderat. It's not gonna kill you. Vi har ikke prøvet det før, så lad os tage... Det skal vi i hvert fald ikke. Skal vi tage moderate? Nej, vi har ikke prøvet det før. Vi tager easy. Det er vores første gang, ikke også? Jeg har ikke set noget af det. Jeg har ikke prøvet noget af det. Vi tager easy. Så kan det ikke... Det kan det godt. Men det går formentlig ikke helt galt nu, vel? Kære flyver. Det er mig. Flyver Jørgen. Tak for vores sidste møde. Skal jeg læse alt det her? Okay, der står noget. The most important thing, you press tab to open and close management panel. Det kan vi klare. Use management panel for guided instruction how to build airport. Det har vi styr på. F1 for tips. Okay. Got it. Okay, så først har vi noget tutorial noget. Game menu. Her. Fint. Management panel. Herude. Det er fint. Tutorials og stuff der. Construct stuff hernede. Main panel. Okay. Det føler jeg lidt, vi har det her. Jeg føler, at vi er good. Det ligner meget Sim Airport. Kan I se det? Det ligner ikke København. lidt Amager måske. Men skal vi bare... Er det det her vores område her? Så vi har det her er... Transit truck contractor trans... Næ. Jeg skal bruge en eller anden form for tutorial ting. Hvad skal vi bygge først? Today you got new applicants. Okay, fedt. Kan vi stoppe tiden? Fordi lige nu er der ikke nogen lufthavn. Lige nu er der en stor mark. That's it. Okay, jeg tror, der sker der noget. Jeg har hyret nogle contractors, som skal komme og hjælpe med at bygge min lufthavn. Jeg går ud fra, at det er dem, der kommer her. Der skulle gerne komme 72 af dem. Ja, det er sikkert for mange, ikke også? Men nu kommer der nogen. Du kan lige vente der. Så stopper du, og så sætter du folk af her, ikke også? Lige præcis. Det kommer der flere. Der kommer to busser fyldt med arbejdere nu. Sådan. Okay, så er vi arbejdere klar til at vise os, what's the business. Der kommer til at være helt vildt mange her. Så det man gør, er at vi går ind her, og så har vi tutorial her. Og så er vi i gang med den, der hedder... Vi er i gang med den, der hedder Small Airfield. Small Airfield. Og nu har vi lavet første del her. Air Site Construction. Det er det første, vi skal have. Time to get your hands dirty. Let's get started with a list of necessary structures we need to have in place in order to receive a first flight. The image below is an example of an airport design that's suitable for air... Okay, så build small runway. Okay. Så spillet er... Der er bare helt vildt mange nu. Spillet hjælper mig ikke særlig meget, men vi skal bygge en lille runway. Og jeg tænker, det må være hernede. Infrastructure. Aircraft infrastructure. Jeg tror ikke, der sker noget. Runway, enter, exit. Okay. Vi skal bare have low quality. Low quality must be connected to runway. Small runway. Sådan, mand. Nu sker der noget. Okay, hvor skal den være, han? Er det bare her? Der er overhovedet ikke plads til den, jo. Jeg kan ikke engang se, hvor den starter og slutter. Okay, det kan være her. Så noget af den her stil. Like sådan den der. Small runway. Så skal vi bruge den her nede ting, ja. Den her, hallo. Det er ikke helt, hvad den her gør. Ah, det er så man kan komme af, til og fra den, eller?
Okay, jeg ser det. Så det er sådan en, så man kommer ud på taxibanen, må det være? Lad os lige se tutorialen igen, inden jeg bare bygger et eller andet sindssygt, der ikke fungerer. Lad os lige se, hvordan tutorialen ser ud igen. Den ser sådan noget Taxiway Foundation. Wow, det ser mega kompliceret ud, det her. Build small runway. Har ikke gjort det? Build two runway entry exit. Oh god. Nå, de har ikke bygget den nu, eller? De går i gang med at bygge den nu. Ah, jeg ser det. Så vi har sat dem til at bygge noget. Og nu er der kommet alle mulige supplies. Og nu går de... Åh, jeg roterer det helt. God, hvordan? Og sådan. Åh, det er på hovedet nu. Sådan. Og så... Okay, fint nok. Vi har styr på det. Eller, det har vi overhovedet ikke. Men det begynder at ske noget. Vi skal bruge... Den her. Tænker jeg... Her er godt. Og så... Den er... 1... 2... Og så vi sætter den her... 1, 2... Der. Så passer det, ikke? Så passer det. Okay, er I så bygget den? Jeg føler ikke rigtig... Okay, de er på vej der. Byg nu, mand! Så han kommer her. Lad os prøve at følge ham. Lad os se, hvad ham jeg gør. Jeg føler ikke rigtig, der kommer til at komme nogen flyver der afsted. Vi kommer til at bygge alt muligt. Men forhåbentlig bliver vi klar på et eller andet tidspunkt. Se mig der! Sådan, mander. Okay, så de er i gang med at bygge nu. Så næste skridt er hvad? Hvorfor? Den her tutorial virker en lille smule mærkelig. Build a few small stands. Hvad er det? Hvad er en small stand? Taxiway? Ah, er det holdpladser? Men. Stand, er det holdpladser? Taxiway path? Aircraft stand, det er holdpladser. Okay. Så det er holdpladser. Dem bygger vi... Hvordan ved jeg, hvor store de skal være? Er det her en fin nok stand? For eksempel? I don't even know. Hvor mange penge har vi? Vi mister mange penge nu. Det var da 11 gange 7. Vi har 2 der. Vi bygger 3. 11 gange 7. Jeg er ikke det, om det er smart. Men det er dem, vi har nu. Vi har nogle stands nu. Easy peasy, lemon squeezy. Og så skal vi formentlig have en eller anden form for taxi. Way ting, der går derhen. Hvordan fungerer det? Small... What? Hvad bygger jeg lige der? Delete. Jeg er overhovedet ikke det, vi skal bruge. Gå væk med dig. Sådan. Okay, hvad var det, vi byggede der? Jeg vil bygge der. Taxiway Foundation. Det er det her, vi vil bygge. Okay. Så jeg tænker... Ingen af, hvordan det skal fungere. Jeg tænker, vi skal have sådan en vej, der går... Sådan her. Ikke sådan den der. Sådan her. Kan vi gøre det her? Tror I? Er det noget, det der? Taxiway path? Jeg tror, det er noget, det her. Okay. Så hvad kan vi vælge, hvad der er ind og ud her? Det her, det... Hvad for en vej flyver flyene her? Jeg tror, de... Ja, de går den her vej. Okay. Så den her skal gå... Must be constructed on taxiway... Okay, lad os lige lade dem bygge. Lad os lige lade dem bygge, og så se, hvad vi får. Jesus Christ, det går langsomt lige nu. Alright, vi har fået bygget første del af vores lille græslufthavn her. Så det her, det er landings- og startbanen. Det her, det er en taxiway, og vi kan se, man kan køre ind på landingsbanen her. Man kan kun køre ud her. Det er one way. Så har vi 3 stands herovre. Jeg tror bare, vi kan activate den. Open. Requires taxiway connection. Har det ikke det, eller? Det har det åbenbart ikke. Det kan vi give den. Så må vi kuku hernede. Taxiway. Har de ikke taxiway connection der med? Taxiway path. Lad os prøve at se. Er det bare... Kan jeg bare gøre sådan den der? Sådan den der? Oh. Har de taxiway connection nu? Så? Yeah, baby! Så kan vi åbne dem. Og vi kan åbne den her også. Sådan den der. Så har vi... Vi mangler stadig åbne lufthavnen, tror jeg. Men lad os prøve at se, hvad tutorialen siger nu. Den siger, at... Open the runway... Okay, open stand and general aviation to use them. Det ved jeg ikke, hvad. Hvad general aviation? Now it's time to accept your first flight. As this time, we can only accept GA, as we have not yet built a terminal. First, we can enable accept all GA flights in the operations panel. Det skal jeg videre med. Operations. Airport closed. Airport opened. Nice. Okay, og hvad gør vi så? Accept hvad?
Allow general... Yes. Der. Må det ikke det her? Har vi gjort det nu? Lad os prøve at se, hvad den siger. Open stance enable general aviation to use them. Er det noget med stance, når vi skal gøre det her? Does not accept this... Okay, det er... Does not accept general aviation flights. Hvordan gør vi det? Dernede. Sådan. Sådan. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg tænker bare, at det er sådan alle, der er ude at flyve. Alle, der kan hygge sig og flyve. Det her er vores kontroltårn. Vi har bygget et kontroltårn. Vi er klar til at flyve nu, er vi ikke? Er vi ikke klar til, at der kommer flyver nu? Service 5GA flights. Hvordan får vi dem så? Kommer de af sig selv? Eller skal vi ligesom flightplaner her gå ind? No compatible commercial stand farm, bla bla bla. Kommer de af sig selv, tror jeg? Lad os prøve at skrue tid op. Så der kommer flyver. Der kommer flyver! Ja! Se bare der! Vores første flyver! Vores første bassemand, der kommer på besøg! Kom Kids Lufthavn! Hvad så? Hvad kan vi gøre ved den? Kan vi hjælpe med noget? Kan vi klikke på den? Vi kan klikke på den! Okay, fuel level. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg skal fylde benzin. Jeg har ikke noget benzin. Det ved jeg ikke. Du er landet her. Du er landet på en græsmark. Der er ikke noget til dig her. Hvad havde du troet, der skulle ske, hvad du landede her? Service 5GA flights. Hvordan servicer vi dem? When this is done, service... kan jeg gøre noget her? Fra Brøndshøj til München. Fedt. Det skal han da bare lov til. Flight active. I want to service. Ah, vi har gjort det. Vi har lavet tutorialen. Der, vi skulle ikke gøre noget ved dem. De ville gerne købe nogle ting, men vi har ikke nogen ting, de kunne købe. Så de har egentlig bare parkeret deres flyver her. Så taget på casino, eller hvad ved jeg. Og så er de fløjet igen. Og det vi har gjort, så vi har løst tutorialen nu. Jeg har lagt mærke til, at de kører ud her, og så kører de herned og vender. Så vi burde nok flytte det her en lille smule. Og det kan vi gøre ret nemt ved bare lige at sætte. Hvad er det her, jeg får sat? Sådan en her. Er det ikke den her? Ja, lige præcis. Den her sætter vi bare her i stedet for. Like sådan den der. Og så bygger vi... Taxiway Foundation. Det er... Nej. Taxiway Foundation. Det er... Hallo? Sådan. Og så sætter vi den... her. For vi kommer til at skulle fjerne den her nede, når det er. Så okay. Så næste skridt er... At jeg tænker, at vi skal til at gøre sådan, at vi kan tjene nogle penge på dem også. Fordi lige nu... Selvom vi... Hvad kommer bussen der? Jeg har ikke nogen contractors lige nu. Dem har jeg sendt hjem for at spare penge. Det var dumt. Nu skal vi have dem igen. Lad os deploy 15 contractors. Sådan. Så kommer de med en eller anden bus. Fordi nu kommer der alle mulige arbejdsstop. Vi skal til at bygge noget stof nu. Så vi skal bruge flere contractors. Okay. Så for lige nu mister vi penge. De betaler os nogle parkeringsafgifter. Hvilket er fint. Men vi bruger alt for mange penge på alt muligt andet stof. Så vi mister penge på dem. Vi tjener ikke nok til at løbe rundt i hvert fald. Så jeg går ud fra næste tutorial vil vise mig, hvordan vi kan tjene lidt penge på dem. Deploy contractors. Unlock fuel technology. Det vil vi helt gerne. Under economy procurement. Procurement der. Så nu skal vi købe adgang til, at vi kan fuele folk. Det koster 50.000. Awaiting unlock. Unlock now. Sådan. What's time left? 1 time og 58 minutter. Okay, så vi unlocker den først om lidt her. Så, okay. Den får lov til lige at stå, mens mine arbejdere kommer. Er de kommet? De kommer formentlig snart, så. Det går vi ud fra. For vi skal bruge mine arbejdere. Hvad sker der? Kom nu. Kommer de ikke? Har jeg gjort noget forkert? Det er... Jeg har ikke trykket. Jeg skal trykke på den der først. Sådan, nu kommer de. Okay, nu kommer der 20 contractor, som skal bygge. Det er lidt mærkeligt, man skal sådan sørge for at hele tiden at have sendt dem hjem igen og sådan noget. Men så kommer de der, og så går de i gang med at bygge det herovre. Hvilket er fint. Og så kan vi lige rydde op her. Det gør vi. Okay. Så lige nu er vi ved at unlock, så vi kan få fuel. Hvor er det henne, siger vi? Economy. Procurementere. Okay, den får vi nu. Nice. New product has arrived. Okay. Hvordan bruger vi så det? Det bliver mørkt, hvilket jeg synes er en lille smule irriterende. Fordi det er mørkt i ret lang tid. Og det er ikke sjovt, at det er mørkt. Men heldigvis arbejder vi folk også om natten. Så jeg tænker, jeg lige får styr på det her. Sat noget fueling op. Og så ser vi lige, hvor vi står, mand. Alright. En ny dag i Grør. Og vi har fået bygget en del på lufthavnen. For det første er det her op nu. Operational. Så det fungerer. Så flyene kører herhen. Og så kan de lette. Jeg ved ikke, kan vi gøre, så de ikke kan dreje hernede? Det virker lidt åndssvagt, hvis de kan. Det tror jeg ikke, de kan. Men det ligner, at de kan dreje her. Det tror jeg ikke, de kan. Men det ser en lille smule sådan ud. Så vi har bygget.
det her, en lille checkpoint, hvor det her, det er sådan en offentlig vej, hvor alle kan køre på, men for at komme igennem det checkpoint, så skal man ligesom have et ærne ind på lufthavnen. Så det er sådan noget service road, og det er lige nu på græs, fordi det, ja, det er en lille, Brøndshøj Lufthavn, en lille lufthavn, ikke også? Vi har græs, så de kører herop, de er forbundet, de kan køre ind til alle de her fly, og de kan også køre herop, bare for en god undskyld. Og næste skridt er, vi skal have bygget sådan et fueling depot. Jeg ved ikke helt, hvor det kender af, men jeg tænker det til at finde et eller andet sted hernede. Så staff, desk, nej, hvad nu? Aircraft infrastructure måske? Vi skal have der, fuel tank, fuel depot. Okay, så vi skal i hvert fald have et fueling depot. Fuel, depot used for storing aviation fuel. Og en tank, det, okay, det kan udvide det. Så choose object variation. Vi skal have medium quality small size. Vi skal have den mindste tank. Og den skal være på sådan en service road. Vi kunne godt bare sætte den her. Måske lidt længere heroppe af. Structure position not valid. Hvorfor er den ikke det? Hvorfor kan den ikke være her for eksempel? Der kan godt være. Her kan den ikke være. Det er måske fordi det er for tæt på kontroltårnet. Det kunne godt være det. Okay, vi sætter den her. Small fuel depot. Den bygger de. Og næste skridt er så hvad? At vi skal build a small vehicle depot. Vi skal også have et køretøjsdepot. Okay, det får vi nu her. Det var den her. Vehicle depot. Og den skal også være til en service road. Så de kan ikke ligge ud til denne her vej for eksempel. For det er sådan en offentlig vej. Den skal ligesom ligge inde på lufthavns område. Hvilket er fint. Så vi sætter den. Kan den være heroppe? Heroppe er fint, er det ikke? Heroppe er super. Den kommer til at være der. Alright. Så kan vi mangle bare construction stuff. Og så bygger de det. Og så skal vi i gang med næste skridt. Nemlig at vi skal have en fuel truck. Fordi det er ikke nok bare at have benzin, og vi skal også have en vogn, der kan komme frem med benzin til flyverne. Jeg kigger på flyverne, man kan se hernede, hvad de gerne vil have. Det her, det er ikonet for fuel, går ud fra. Det der, jeg antager, at de gerne vil af med affald, og det her er nok noget reparation, sådan noget maintenance eller sådan noget. Så lige nu prøver vi gerne at se, om vi kan komme til at tilbyde dem bare det ene af dem, og så begynde at så småt tjene penge på det. Så vi går ind i, lad os prøve at bruge den her ud i stedet for. Economy, må, er der noget, der ligner penge? Loan? Det, okay, vi skal ind i den, der hedder procurement, og så skal vi have en, var det den her? Og nu, er det en fjord fuel truck? Det var den her, vi skal have, ikke? Den koster $1,500 plus $50 i timen. Vi bestiller en af dem. You do not have the requirements for this. What? Hvad skal vi bruge? Awaiting order. Hvad er vi skal nok først have bygget de her ting, tror jeg ikke. Alright. Vi bygger først de ting, så. Lad os køre, mand. Det havde været smart, hvis man kunne bestille vognen sådan på, i forvejen, fordi jeg får det her stof nu. Small fuel depot bygger de her. Lille benzindepot. Og det kan vi så udvide senere med sådan nogle flere, med flere benzintanke og sådan noget. Tadam! Nice. Er det kø? Main tank? 0. Der er 0 i det overhovedet. Der er signed contract. Hvad kan vi der? Så vi kan vælge, hvem der skal komme med benzin til det, eller hvad? Tryk bare, det der, vi skal. Sign contract med den her. Det her, det må være noget maintenance, eller sådan noget. Brickley and Brøndshøj International Airport. Maximum deployable. Nej, det er okay, det er, den skal vi have. Det er det, vi allerede har. Okay, det er det, vi allerede har. Jeg får sådan nogle mails. Jeg tror, det er noget spam. Også fordi, vi kan købe noget spam, anti-spam stof. Så jeg tænker, der er noget med det at gøre. Okay, nu må vi kunne bestille sådan en, ikke? Lad os se. Nu må vi kunne bestille sådan en vogn. Operations? Nej, det er overhovedet ikke der. Economy, procurement. Der er order one. There we go. Den kommer om 44 minutter. Så om 44 minutter kommer vores vogn. Og så går ud fra, så kan vi begynde at fylde benzin på. Og måske begynde at tjene nogle penge. Fordi det eneste vi gør er at miste penge nu. Vi mister konstant penge. Kommer der mere benzin? Har vi ikke lige fået fyldt den op? Main tank 0%. Vent, hvad skal du? Trailer truck fuel. Du vender bare rundt igen, eller? Hvorfor gør den ikke herovre? Har vi gjort noget forkert? Har vi did it wrong? Nej. Der skal vi lave nogle... Det er ikke fordi, jeg skal pass eller sådan noget, vel? I don't know, man. Hvor er mit fuel hen? Loading site? No. Måske kan vi først, når vognen kommer. Lad os prøve at se, hvad tutorialen siger lidt om. Hvordan ser det ud? Purchase fuel truck.
Sign contract with AFF and fuel. Okay, okay. Jeg tror bare, fordi vi mangler vognen. Okay, lad os få vognen og få noget fuel, mand. Æh, den kommer der. Den er helt vildt langsom. Men det synes man, den kommer der. Lad os lige speede tid lidt smule op, fordi den kører sygt langsomt lidt nu. Vi går op med det der spam. Det er helt vildt irriterende. Okay, så det er vores fuel truck. Da den kører ind på området, går vi ud fra. Og betyder det så, at den her kan begynde... Okay, du skar den lige over i to, eller? Hvor skal du hen? Hvad laver I? Har vi gjort et eller andet forkert? Er det ikke en service road, det her, eller? Må det ikke køre på det her? Har vi bygget noget forkert? Hey, den gør det! Okay, det eneste, der skulle til, det var nogle nye fly, fordi de bliver, dem, der allerede var i lufthavnen, de ville ikke blive serviced af en service, der ikke var der, da de allerede landede. Men nu har vi serviceret vores første fly med benzin. Jeg har bygget 3 nye stands, så vi har 6 stands i alt, og jeg har connectet dem. Alt ser fint ud. Alt ser fint ud, undtagen lige det her. Det ser faktisk totalt åndssvagt ud der. Kan vi lige... Er det ikke bare fjerne det her? Tror jeg. There we go. Det ser ikke så godt ud. Det fjerner vi lige. Så nu har vi plads til 6 fly, og forhåbentlig begynder vi så småt at kunne tjene nogle penge. Tutorialen for den her small airfield siger, at vi skal refuele 5 fly. Når vi har refuelet 5 fly, så har vi gjort det. Altså, hvordan ser det med fuel her? 100% D'er. Er der bare... Så fylder den bare på, eller? Jeg vil se, hvad du gør. Jeg vil følge efter dig. Jeg vil være din ven. Jeg vil se, hvordan du fungerer. Hvor kører den nu? Så kører den herned. Den er stor, den der. Så fylder den denne her. Der er masser af fuel i den. Er den så fyldt op? Så er den fyldt op med fuel nu, mand. Nice. Se, nu begynder vi rent faktisk at tjene nogle penge. Ikke meget, men vi tjener lidt penge nu. Lige nu har vi plus. Jeg har også fundet ud af, at de betaler sådan, når de letter, så betaler de også en pris på sådan $400 eller sådan noget. Så lige nu ser det ud som om, vi rent faktisk kan begynde at tjene nogle penge. Det er nice. Okay. Hvad der siger tutorial? Har vi fuelet 5 flyene? Vi har gjort det. Vi har lavet den første tutorial. Easy peasy. Lad mig skyse. Så næste skridt er... Hvordan ser jeg... Sådan der. Næste skridt er det, der hedder en regional airport. Time to upgrade your airport to a regional. Så får vi passagerer afsted. Fordi det har der lidt manglet. Vi har bygget en lille græsplæne lufthavn ude i Brøndshøj, og det er fint. Men nu skal vi til at have en terminal og nogle passagerer, og vi skal til at bygge nogle restauranter og noget forskelligt stof. Men jeg tænker, at vi gør det sammen i næste afsnit, fordi jeg tror, vi slutter første afsnit her. Hvis I godt kunne lide det, og gerne glæder jer til at se endnu mere Airport CEO, så tryk på like-knap dernede og smid en kommentar. Fortæl, hvad I synes. Tak for at I så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste video.